I den her video, der vil jeg vise, hvordan vi laver indtagninger til Raglan på Jenny Jacket fra Petit Knit. Og jeg sidder jo så ikke med min Jenny Jacket her, og det gør jeg ikke, fordi at min er mørkegrøn, og så er den selvfølgelig strikket med 3 tråde, så for at I skal have en chance for at se, hvad jeg laver, så har jeg altså lavet sådan en lille prøve her. Og den skal forestille at være overgang fra forstykke til ærme, og så igen her fra ærme til rygstykke. Og når vi laver indtagninger her på vores Jenny Jacket, så foregår det ved, at vi enten strikker 3 masker sammen, eller 2 masker sammen. På den første retside, altså på den første gang vi tager ind, der strikker vi 3 sammen, 3 sammen, 3 sammen, 3 sammen. Og på de næste 2 pinde fra retsiden, der gør vi det, at vi kun strikker 2 sammen på ærmesiden. Så det vil altså sige, at vi strikker 3 sammen, 2 sammen, 2 sammen, 3 sammen. Og det gør vi på 2 pinde. Og når vi tager ind, så på højre side af markøren, der skal indtagningen hælde til venstre, altså ind mod Raglan. Og på venstre side af markøren, der skal den hælde til højre, igen ind mod Raglan-maskerne. Jeg har nu strikket hen til 4 masker før min markør, og det er altså her på højre side af markøren, at jeg laver den indtagning, der hælder til venstre. Og den foregår ved, at jeg tager en maske løsdag som en ret, altså jeg går ind i masken, ligesom når man strikker ret. Så går jeg ind i en maske, ligesom når man strikker vrang, og så den løsdag, og en mere vrang løsdag. Så går jeg ind i alle 3 masker med min venstre pind, og strikker dem drejet ret sammen. Sådan der. Så strikker jeg en ret, flytter min markør, strikker en ret, og så skal jeg lave den indtagning, der hælder til højre. Og det er 3 ret sammen. Så der skal altså have pinden ind i alle 3 masker samtidig, og strik dem ret sammen. Den maske, den kan altså godt være lidt svær, hvis du sidder med 3 masker med 3 tråde i hver maske. Så jeg har selvfølgelig et lille snydetrik. Det du kan gøre i stedet for at stadigvæk få den til at hælde til højre, det er, at du kan strikke 2 ret sammen, og så sæt den maske tilbage på venstre pind, du lige har strikket. Så trækker du en løs maske over og tilbage på højre pind med den. Sådan der. Så hælder den altså stadigvæk til højre, men den er lidt nemmere at strikke. Og sådan her gør du så ved alle 4 maskemarkører, og det er den pind, der hedder en pind 1 under afsnittet om Raglan-indtagninger. Og nu vil jeg vise pind 3. For de næste 2 pinde fra retsiden, der strikker vi stadigvæk 3 masker sammen på forstykker og på rygstykke. Men på ærmesiden af markøren, altså her og her, strikker vi kun 2 masker sammen. Så her på mit forstykke, der strikker jeg 3 masker sammen. Og på ærmet strikker jeg en ret og en indtagning, der hælder til højre, 2 ret sammen. Og herhenne i slutningen af mit ærme, der strikker jeg kun 2 masker sammen, og den skal hælde til venstre, så det er den, der hedder 2 masker drejet ret sammen. Strikker en ret, flytter min markør af henne på rygstykket, hvor jeg strikker 3 masker ret sammen. På hver tredje pind fra retsiden af, der skal vi jo så også forholde os til et smokmønster. Jeg er på en smokpind her, og så skal man selvfølgelig lige huske at stoppe med sit smokmønster 3 eller 4 masker før markøren her. Og jeg er 4 masker væk nu, og skal strikke 3 masker sammen. Jeg er på det, der skal forestille at være mit forstykke. Så strikker jeg en ret, flytter min markør, strikker en ret,
er på mit ærme, hvor jeg på den her pind skal strikke 2 masker sammen. Og så skal jeg så lige orientere mig her i mit mønster. Jeg skal til at lave en smok, men jeg har faktisk en maske for lidt. Men hvis jeg har 5 eller 4 masker tilbage af det, som jeg skal lave sådan en smoksamling i, så laver jeg den altså alligevel. Så får du altså det pæneste resultat. Så skal du bare huske her, den første, den du lige har trukket over her, skal lige strikkes ret sammen med den første maske på pinden her. Sådan der. Og så skal du lige kigge på, hvad har du tilbage her. Jeg har 2 rand. Og 2 ret. Sådan der. Og igen her inden den næste markør. Jeg er på ærmesiden her, så jeg skal bruge 3 masker inden markøren. Og så kigger jeg lige på, hvad jeg har tilbage her. Der kan jeg nå at lave en smok rundt om 5 masker. Og jeg kigger selvfølgelig på mit maskebillede her, og ser, at der kun så er 1 ret maske tilbage her, i stedet for 2. Og så strikker jeg 2 drejede ret sammen.